Einfach so. So, nu kan I gå videre. Faktisk mig. Nu kan I gå videre. Hvor skal vi hen? Jeg ikke. Jeg hader træerne. Det er mere. Jeg har fanget på knæt. Okay. Hvor sæt du mister liv? Griner. Hvorfor bliver vi bange? Rolig nu, mand. Det er uhyggeligt. Nej, det er ikke bare dig. Okay. Nej, det er bare mig, der bliver let for skræk. Alle sammen er døde. Så jeg kan godt lide, at du er bange. Jeg bliver sådan. Også nemt for skræk af det. Jeg skal lige sætte skrubbe lyden. Folk råser, mand. Jeg kan ikke stoppe at grine. Du må lige to sekunder, jeg skal lige skrubbe lyden også. Oh fuck, mand. Ej, hvor det er giddy, Jesper. Oh fuck. Au, jeg sidder fast, guys. Oh, nice. Shit, Simon. Nej, jeg er død. Jeg er død. Jeg vil løbe. Hvor er I henne? Oh, han skyder efter mig. Guys, hvor er I henne? Guys. Han er der, han er der. Hurtigt slå ham ned, hurtigt slå ham ned. Hvor er I henne? Hvad er han? Au, jeg er død. Jeg slår ham. Var det dig, der fik til at lyde ham? Hvad? Var det dig, der fik til at sige den lyde? Nej, men det er fordi, at vi hele tiden går, og så går vi ind i de der træer der, og så kommer de bare pludselig frem. Ja. Men det skriger helvede til en i ørerne på en, to sekunder, jeg skulle lige. Det er fuck awesome, man. Nej, jeg synes ikke, de skriger så meget. Det er mere de der sagde de der. De skriger helvede til det der lyde, der med. Hvor er I henne? Vi er bag... Nej. Guys, jeg er fanget. Hvor er I henne? Er vi tilbage? Jeg ved ikke, om vi er tilbage. Åh, nej, det er samme vej. Guys. Åh, nu skal du helt tilbage, tror jeg. Hvad skal vi ikke her? Det er ikke sjovt, Christian. Nej, vi skal være her. Jeg vidste halvdelen af mit liv. Fuck, jeg skriver, hvor er vi shit. Åh, jeg får hjertestop snart. Fuck, awesome, man. Skal du have hjælp til at komme tilbage igen? Nej, det er fucking awesome. Vi skal være her. Vi skal være her den her vej. Fuck, man. Jeg går lige til at skræmme, det er sjovt. Jamen, det er fandme creepy, det er ja, det godt tænkt altså på. Ja, det er godt tænkt på, men jeg synes bare, det er skræmmende, det er mega irriterende, at de lige skriger helvede til i ørerne på en. Jamen, det er det, man får sjokke. Det er for mig sjokke af også. Jamen, det er mega irriterende. Ja. Fandme ligesom min mor, når jeg ikke gør, som hun siger. Okay, pas på træerne, jeg tror, de stadig gør det. Din mor, eller hvad? Hvad? Nej, nu lægger min igen. Oh, okay, vi venter her. Ah, jeg kan se nogen inde i huset. Nej, vent. Skal lige optage. Yeah. Oh, jeg kan godt lide, du smed dig på hjertet. Hvorfor se en dame? Oh, fuck! Hvor? Hey, der er drugs her. Er der nogen, der vil have drugs? Det er vagina. Jo, tak. Vi kan alle sammen godt bruge drugs, ja, tror jeg. Ja, jeg skal jo også lige have en drugs. Guys, vagina Hellstrøm. Må jeg få den, eller? Vagina Hellstrøm. Vagina Hellstrøm. Vi skal slå den bagfra, det er det, der hjælper mest, tror jeg. Det går lige med Raperen, fuldstændig. Der er, guys, er det okay, jeg tager noget drugs? Ja. Yeah. Running a bit drug-a-ball. Jo. Et våben. Vi kan ikke tabe. Goddammit, hvorfor fanden kan man ikke? Der skal de heller ikke ligge. Der er ikke affære. Jamen, det er fordi, det skal rigtig provokere. This is a detonated weapon. Oh, send it. Oh, fuck, se, der er lige sådan en vind. Vi lige vinduet, se. Hvor er der lige vinduet? Nej, der er sådan en den store monster lige ved vinduet. Kom her. Det er Christian og mig, der er. Hvor monster er vinduet? Her. Nu for... Nå, her. Her. Nå, der ja. Nice. Hey, og så monster. Ej, ja. Hey, kan du ikke komme herovre? Ja, han er så fast. Kan du ikke komme herovre? Jeg tror ham i røven. Jeg er i gang. Der er to! Hvad sker der til? Der er to! What? Guys, han er der nu. Fuck! Okay, jeg bliver lige herude. Jeg skal ikke døde. Ej, hvem er der kastet en bitch? Jeg holder ham og gemme sig rigtig. Fuck, vi døde nu. Vi døde nu. Ham og vi døde nu. Nej, vi er ej. Make it go boom now. Så det er fordi... Ej, men... Ah! Så det er bare for... Ah, fuck. Sådan der, nu er jeg klar. Hvor er I henne, bitch? Ja. Sådan der. Du er klar til at døde. Nej! Hvad? Hvad? Nu prøver vi. Hvor er det klamt? Ej, wow, det er spillet. Det er Åh, fuck ja! Åh, shit, det døde. Det er så fast. Killed, yeah. Yep. Så fast. Åh, for helvede, man. Hello, de går hard, dem. Åh, fuck ja! Du er godt at.
Det var godt, at de satte den der respawn timer på 1. Nå, ikke? Nice, der er nogen, der skal gå fremad. Og så, så er man kan slå dem bagfra. Au. Guys, vi skal ikke bare gå i... Vi skal have en til at få liften, og så er der en, der står den i ryggen. Guys. Vi skal have lidt væk fra spawn i hvert fald. Nej. Jo, okay, jeg får dem væk fra spawn af. Hvis vi kan. Jeg slår den i røven, Det gør jeg også. Bare gå videre. Hey, jeg kan ikke slå. Åh, oh, for helvede. Men vi skal undvige, vi skal prøve undvige. Sådan er der døde den ene. Der er bagved. Ja! Åh, for helvede. Hallo, guys, når den er i gang med at slå i dig, så skal I bare gå væk fra den. Tak, nu er den efter. Ja, døde den. Ja. I skal herover, guys. Hvor? Over til det hus her, tror jeg, og igennem den dør her. Hvor er I henne? Der er noget her. Jeg ved ikke, hvor I er henne. Kan man gå ind i den der dør? Nej, det kan vi ikke. Nej, men man kan gå herhen. Der er et monster lige her. Help! Kill it. Vi får lidt ekstra. Kill it before it. Hey, nice, guys. Ja. Yeah. Jeg tror, jeg ved, hvor det er, vi kommer videre. Hvor er du? Nå, jeg er her. Nå, nej. Det er fordi, jeg kom ind i en anden vej. Nå, skal vi videre her? Vi har ikke skidt ammo eller noget, mand. Nej. Håber, vi får noget derhenne. Det håber ikke, det er lækker igen. Jeg er inde nu. Er I inde? Jeg er på vej nu. Nå, jeg er ikke inde. Jeg er også inde. Også. Hvorfor har vi ikke noget våben eller noget? Det er mega tænkt. Jamen, det er fordi, vi dør. Nej, men det er fordi, jamen, vi starter jo alligevel. Nå, nej, nej, fordi man starter med de ting, man har. Jamen, nej, man burde starte med et våben. Åh, oh, shit! Åh, oh, nej, ikke mod sig selv. Den kan vi sgu da ikke klare uden et våben. Den dræber os i et slag. Nu vinder vi. Guys, Åh, oh, shit! Åh, oh, oh, nej, ikke sige. Det er mig. Det er mig, der går. Der er mig, der er allerede på os nu. Det er ikke Simon. Der er vejleder. Det er det. Awesome. Jeg synes det er federe, at vi lige pludselig fik guns. Ja, ikke godt? What the fuck? Kan man ikke tage hans motorsav? Ja, det tror jeg faktisk. Ja, det vil være mega awesome. En slagt af mave. Guys, spy på jeres skud. Ja. Guys, vent. Jeg har pistol, Ja, det har vi alle. Ja, vi har pistol altså. Det er fordi, vi er alle sammen døde. Ja. Hvor skal vi hen? Men spar på dem, guys, spar på dem. Ja. Jeg skifter til min gren igen. Ja, det gør jeg. Hvad sad? Det er plads i grenen. Er I klar? Jamen. Nå, vi skal videre. Det var lidt hurtigt. Ja, det var lidt hurtigt, det der. Jeg er inde. Jeg er også på vej. Det er sjovt, det er meget loading, man. Du ser det. Ja, det gør. Til jeres gren, til jeres gren. Det har jo været High Fly Fit, det her spil før. Altså, motoren. Motoren? Det er ikke vores version. Hvad er det for en lyd? Det er en stønder. Det er en mandstemme stønder. Prøv en mand, der stønder. What the fuck? Der er en mere! Tag bare to. Au, for helvede. Au, hvad skal vi have det. Hvad er det? Fuck dig. Jeg er ikke til skrige, damer. Var du bange, hva' Christian? Jeg ser ikke. Det lyder lidt øje, det der. Vi skal den her vej, tror jeg. Jeg skal også igennem træerne. Åh, oh, damn, det lægger det her lige nu. Det lægger af? What the fuck, ja? Jeg kan se byen derude. Ja, det kan jeg også. Åh, ja. Hvor er det her? Hvor? Her. Hvem? Hvad, hvor? Ej, ja. Det er lige meget. Det er bare en by. Ej, ja. Hvor er vi skal videre her? Nej, men det er en flot by, nå. Ja, det er en byes by. Kan ikke sådan, jeg har lige om bag dig, hvad? Jeg kan se en dør nu. Hvor? Help me! Åh, jeg kan også. Help me! Hvad er
Skål. Skål. Nu kommer vi til næste bane, eller hvad? Ja, jo bare. Ja, lol, what the fuck? Åh, jeg er nu. Jeg er på vej nu. Den er på vej. Her. Jeg er her. Husk deres gren frem. Ja, rolig nu, mand. Du selv tager din gren frem. Oh my. Oh my. Guys, jeg tror vi... Hov. Ja, skal vi derop? I think so. Det tror jeg... Jo, nej, man kan ikke... Vi skal... Åh, vi skal kravle. Ja, vi skal kravle, ja. Hvordan gjorde du det, Christian? Jeg kan ikke komme op. Duk, ja. Åh, der er en gun her. Der er en shotgun her. Ja, alle sammen guns. Jeg tager en sniper, ladies and gentlemen. Jeg tog en... Ladies and gentlemen. My ass. Skal vi videre? Yeah. Guys, vel lige, hvad synes I, jeg skal have, som er på anden prioritet? Sniper eller pistol? Hvem er det, der løber der? Det er mig. Nå. Jeg løber for. Jeg løber for. Fordi jeg ikke gider ikke at løbe. Guys, vent lige, guys, vent lige. I'm ready. Er det dig, Hammer? Ja, det er mig. Yeah, det. Jeg er for, ja. Okay. Kom her, the bros. Leader, man. Kom her, the bros. Okay. Yeah. Jeg tænkte, hvis der også var det der med træerne nu. Jamen det er det stadig. Nej. Så er jeg bare. Der er dør her. Ja, hvor? Så jeg kan godt lide, at der slet ikke er nogen monstre der lige nu. Ja, ikke også? Ja. De er ude på jordomrejsen. De er på badeferie. Nej, det er fordi, at de tog mine fluer. Det var det der høje der. Sådan er jeg endnu. De tog mine fluer. Husk. Nej, det gider ikke, Christian. Det her er fremme grenen. Hey, der er en hus der. Eller et tog. Ja, det er et tog. Også. Hvordan kan du sige, det er et hus? Fuck, okay. Shit, oh, fuck, okay, ja, vi tager... Hvor må vi godt bruge her, er mig? Hvad sker det, hvis man rammer en hoved? Vi gør det bedre, egentlig. Fuck, okay, ja, jeg må nu til at bruge pistol. Jeg er ikke nødt til at ramme det. Fuck, okay, nu har jeg flere skud tilbage. Jeg har et skud tilbage. Jeg har ikke flere. Jeg har ikke nogen. Skal vi se, om der overhovedet er min gun her? Jo, jeg har masser af skud. Jeg har kun et skud tilbage. Hvor der er lys her? Hvordan fanden vi det? Kan vi ikke tage den? Jo. Det er bare en lampe, der ligger der. Det er lamper. What the fuck? Der er ammo her. Der er en pistol her. Der er to pistoler. Oh, jeg vil have den ene. Er der nogen, der vil have den anden? Nå, jeg siger. Guys, jeg kan gå ud over skrænten, tror jeg. Må jeg tage den, eller? Jeg er ligeglad. Bare tage den. Nej, Christian, du tager den. Guys, kan I se lyset herovre? Hvad er der, Hamon? Jeg tror, jeg går ud over skrænten. Prøv at se, kan I ikke se lyset herovre? Prøv at se, hvor man kan hoppe derned. Det ved jeg ikke. Hvad er? Nej, det kunne jeg ikke. Jeg troede ikke, vi kunne hoppe ned. Guys, vent lige. Jeg tror, vi skal ind i toget eller noget. Nå, nej, der er det. Nej, kom her. Vi skal herhen. Der hvor? Står, please vent indtil everyone is ready. Vent, jeg kommer nu. Hvorhen? Hen her. Hvorhen? Help! Hvor er I henne? Hvor der? Her. Sådan der. Hvorfor? Ja, vi kører toget. Åh, kører toget. Så kører Foot Express. Hey, det er Farsa. Det er Farsa. Nå, kan ikke huske hvad betyder det? Jeg kan ikke huske Bjørkmeins, ved du det? Det tror jeg nok. Der stod, han har klaret hele multiplayer. Fuck, mener du noget? Loading. Åh, her kan jeg godt huske. Hvem er det? Åh, nej. Ja, det der, det kan jeg godt huske. Jeg er ude bare med. Det er et overbegivet. I mindste er, når du lyser ind, så det ikke kan. Jeg har bare ikke en kode. Nu ligger jeg i. Der er et box her. Hvor? Der er et box her. Ej, jeg pikker lige en op i det. Bare tage den så. Jeg har aldrig tage den. Det er jo guys, vi har mistet vores pinde. Hammer, der er liv. Wow. Der er twerk her, hvis nogen der har brug for det. Wow. Kom lige tilbage hen til mig. Der er twerk her. Ja, nej, jeg har ikke brug for liv. Jeg har ikke brug for liv. Er nogen, der har brug for liv? Nej.
nej, det tror jeg ikke. Du kan bare tage den. Okay, så tager jeg lige min. Du kan altid droppe den, så. Eller dig, jeg har ikke mit våben mere. Eller jeg har ikke mit pind mere. Heller ikke. Ja, ja. Eller, ja, jeg har. Hey, Paul. Oh, der er en gun. Ja, vi kan. Bare tage dem. Okay. Ja, sjovt. Der er ikke flere skud tilbage, det hjælper. Guys, der er drugs, der er drugs. Shit, det er lækker det her lige nu. Kan jeg det lægge, ikke? Ja. Heller ikke med mig. Nå, der er jo drugs der. Nå. Guys, jeg tror, vi er. Ja, det er... Herning stationen. Du døde ikke, Hammer? Nej. Det er fordi... Lol, så er den forfra. What the fuck? Nej. Vi er hen ved døren, og vi venter på dig. Men det er fordi, at... Lol, Hammer er forladt spillet. Men det er fordi, min gik ud. Af en eller anden grund. Oh. Det er fordi, det laggede helvede til. Lol, prøv at lukke lys. Altså, må kigge ud af vinduet. Hvorfor? Aner du ikke? Jens, det er hyggeligt. Ja, ikke? Det skal vi ikke være til at sove. Det skal vi ikke. Jeg kan også godt lide at sove i sådan. Ja, jamen. Har I da prøvet det før, eller hvad? Det er ligesom brødre om stationen. Har I da prøvet det før, eller hvad? Nå, der er meget. Nej, jeg synes bare sådan noget hyggeligt. Ja, jeg synes det er hyggeligt at sove, når det regnvejr. Oh, fuck, guys. Jeg gider ikke. Se, jeg har ikke min pin. Jeg har ikke pin. Har du ingen penge? Nej, jeg har pin. Jeg har ikke nogen pin. Kom og giv mig alle jeres penge. Lækker, prøv at tjekke. Ja, det er godt, jeg kan se det. Hvor er der penge? Jeg er ikke med ammo. Prøv at få chok. Er det en pistol, der har pikket noget op der, eller... Er det en pistol der? Hæv den! Jeg er levende igen. Jeg kan få skud tilbage. Der er ikke noget skud tilbage. Jeg kan gøre noget nu. Ja, jeg har en pistol. Er det bare underligt, jeg kan ikke hende? Jeg ved ikke, hvad jeg gør nu. Nå, jeg bare slog mig bare. Hvor er der på bassinen, mand? Sengen, mand? Kan I to tage de udhjulene, så tager jeg seng? Ja. Men når guys, jeg kan ikke hende, de ligger i tænden. Why you don't have a stick? Spirit. Fordi jeg er døde, men jeg ved ikke, om det er derfor. Nå, men nej. I er jo også døde, og vi har den stadig. Ja. Yeah. Hvordan bliver det mørkt? Fuck, nu bliver det pludselig. Nå. Brum, giv den gas, står der så. Brum, giv den gas. Og så, der er film. Så de svingede. Brum, kammeramu. Kan I også se film? Ja. Vi ser den nu. Nå, der er mand derude. Hvad er det, du gør nu, hvordan bare det er? Er det Baba derude? Alibaba. Er det 40-20? Prøv at holde. Hvordan kommer vi videre? Vi kommer den her vej ud. Fuck. Guys, jeg har forstået det her. Guys, jeg har ikke nogen en pin. Jeg er død. Det er jeg heller ikke. Guys. Jeg har heller ikke nogen pin. Det er mega irriterende. Godt, nu har jeg heller ikke nogen pin. Heller ikke mig, ja. Du må bare slå med jeres pistol i højre. Ja. Hvor ser du for dig, som er skyld? Jeg skyld lige, jeg tror. Så ud. Au. Fik mig lige hovedet. Glodet mig bagefter. Det er mig. Du kan godt rappe mig. Holy shit. Vi skal ned af. Vent lidt. Skal lige tjekke, om der er nogle pistoler her. Ja, vi kan gå den her vej. Fuck, der er mange. Der er et eller andet her, kan jeg se. Det er i hvert fald langt væk. Nice. Fedt. Fuck off. Hey, jamen. Er det ikke her, hvor PewDiePie ser et tog, der kommer mod sig? Nej, det er ikke en af den her.
Men næste var så... ja. Jeg har fundet en dør, og vi skal igennem. Guys! Vent lidt, vent lidt. Ja. Der, hvor er du henne? Hernede. Okay, det var da ikke nok det, jeg tænkte. Jannik Jannerås. Jannerås Fav. Awesome. Hej. Ej. Og jeg synes, det er fedt, vi er kommet længere. Holy fuck. Vi speedrunner bare lige nu. Ja. Yeah. Jamen, der er ikke andet. Der er ikke nogen, der er sådan farlig. Også mod mig. Sikkert. Og fuck, kan spillet blive lidt hurtigere. Jeg tror, det kommer an på vores... Der er kniv her, faktisk. Kniv, seriøs? De her. Det var fedt. Er nogen, der har lyst til en kniv? Der er pistol, der er pistol. Nej, jeg vil ikke have en kniv. Er der fire kniv, eller hvad? Nej, jeg vil have en. Bare tag en. Jeg er ligeglad. Jeg har allerede tre våben, så... Awesome. Guys, der er hey. Ammo her. Nej, men... Guys, der er ammo. Guys, der er ammo. Jo, vent. Guys, der er ammo. Guys. Hvorhen? Giv det. Her. Der er i hvert fald en pistol. Jeg tror, der er ammo i. Jeg kan ikke pikke. Awesome. I kan bare gå videre. Jeg skal nok lige gå videre. Hammon, optager du stadig? Ja. Lol, awesome. Der er en gun. Er der sådan en pistol her? Oh, Tom, du... Okay, det er bare ham. Det er ham. Oh, shit. Ah. Oh, fuck. Jeg kan bare høre det der. Det gode ved det er, at de taber det. What the fuck? Oh, fuck. Oh, der kommer mod sig. Mod sig med Sakra. Mod sig med Sakra. Oh, shit. Nå, jeg mistede min gun. No guys, jeg mistede min Megan's... Det svinger rigtig armene. Jamen, no guys, jeg mistede min stol. Ah, jeg så fast. Han er død. Er der to? Godt. Aner det ikke? Nej, nu stopper den. Jeg mistede min awesome stol. Der var kun en. Oh, fuck, du kommer at sænge. Se, det er flyvende ufo, man. Så sov han. Så falder du sgu i sjov. Ja. Jeg tager lige nu. Ja. Jeg har kun gode pistoler, men jeg kan godt tage op. Og vi står bare gennem lorter, man. Lyd, man. Jeg vil sgu ikke sove. Der er våben her. Hvor? Må jeg få den, eller? Nå. Ej, undskyld. Fuck yeah, man. Hvad har vi nu gjort? Guys, du ved godt, de der kasser på hovedet der, kniven skader dem meget. Nej, vi giver den krammer. Der er en ting mere her. Ja. I skyder. Jeg venter til at bruge min gode våben. Jeg har kun gode våben, sådan noget. Jeg hopper bare op ad den og prøver den. Giv mig en krammer. Oh shit, hvad er Guys. Det er en stor gun. Yeah. Jeg elsker knive. Og mig. Det er sjoveste at dolle ting med. Ja, dobbeltstep. Chop, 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 chop. Nå ja, chop, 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 chop. Der er våben, hvis det skulle være. Holy okay. Fuck, der er mange våben. Gimme. Nå, det er en pistol. Det er det jo også. Nå, nu gik den spil ned igen, hvad tror jeg? Lol, what the hell? Thank you. Åh, gud, har taget pistolen også. Kan du komme ind? Nå, du er herinde. Jeg ser, jeg kan bare blive her. Hej. Det er jeg for nedad. Har vi ikke været herfra? Jo. Nej, det ligner på ham. Eller hvad? Jeg følger bare efter ham. Nå. Jeg stalker der ham. Der kommer et monster. Kom så her, psycho. Jeg kan godt lige søge ham selv og se, hvordan det er blevet stukket ned med en kniv. Ja. Fuck. Okay, der er to, der kommer imod jer nu. Shut the fuck up. Det er det, man kan tage det der. Ting.
gør lige, at man kan høre den der ting ting ud hele tiden. Det er fordi, jeg står. Oh nice, vil du prøve at tage højreklik? Højreklik? Ja. Nå ja, der kan du stå i. Nej, men altså med kniv. Åh, oh, ja. Jo, jeg vil også tænke. Hvis I ser sådan en kniv, så vil I så ikke sige det. Jeg har brug for sådan en der. Du kan bruge højkik. Nej, jeg spawner med kniven. Det gør jeg også. Han bruger højkik. Prøv en højkik med nøje kniv på. Så kan du nærmest bare dolke dem sådan. Ja, ikke? Ja. Jeg har kun gode våben, og jeg vil ikke bruge dem, så jeg bruger bare højkik til at slå dem. Jeg går lige at gå forbi drugs, guys. Hvor skal vi være her? Jeg skal faktisk bruge drugs, så... Okay, vil du have en? Jo, tak. Okay, kan vi lige herovre? Yes. Okay, jeg ligger det her. Thank you, dude. Det er... Gennem her. Nå, ja. Lol, vi er awesome lige nu. Vi er bare totalt på en killing streak eller sådan. Ja, vi er over kings. Ja, så altså, nu må vi indrømme, at vi er døde en par gange, så... Ja, men der er stadig væk, ikke? Ja, der er stadig væk, ikke? Skal du ikke være så negativ, Hamse? Ja, eller? Ja, Hamsemus. Hamsemus. Hold nu kæft. Hold nu kæft, har hun nu sur, nu kalder Hamse nogle sådan ting. Hamsemus, ja! Nå, Hamsemus. Nå, vi skal i den her vej. Hvad fanden er det, der er på billeder? Billeder, hvad fanden er det? Bare nogle gays. Det er din... Nå, det er gay party. Gay party. Er det sgu James Bond? Nå, han er også bøs. Der kommer en lady! Hvor? Hvorhen? Jo, hvor jeg er. Hvor prøver du langt, mand? Døj, mand. Rape. Var det ikke, når hun stadig skriger, når hun er død? Oh, der er nogle kæmpe... Oh, nice woman der. Det er gammel en. Yeah. Tak. Den lukker. Ja. Jeg har ikke... Jeg har ikke... Hvad hedder det der? En kraftig woman. Jeg har, men jeg vil ikke bruge den først til noget... Der kommer en! Hvor er det den fælde, ja. Jeg går lige på politibil! Kom, nu skal vi i skolen. Der er en cola. Det er en svensk politibil. Der er en pistol her, guys. Der er en pistol her. Gimme. Der er mennesker her. Der er en stor en. Hvis nogen af jer, der ser en pistol, så har jeg brug for det. Guys, der er en stor en her. Ja. Guys. Ja, vi har set den klappe. Guys, den er lige der. Hold nu op. Bare se. Hvad se, kaniner. Det er jo, den havde jo så ikke for os. Går tilbage. Ja, skal vi være i bussen? Vi skal køre... Vi skal gå på den anden side. Hvordan kommer vi over? Hvordan? Ja, det er også det. Jeg tror, vi skal smadre ruden. Tror jeg ikke. Vi skal trykke på stopknappen. Okay. Nå, det er vinduet. Okay, vent lidt. Inden vi hopper ud, så skal jeg lige skyde den store monster der. Det kan jeg jo ikke. Guys. Så er det lidt mere sikkert at komme over. Fuck, hvilke egner mig. Nej, se ikke komme ud af vinduet. Du skal prøve at dukke for at hoppe. Jeg ved det godt, jeg er bare for fede. Der er drugs, jeg fik et lige op. Er nogen jeg har brug for? Nej, vi skal herover. Hvad? Lad os lige vente lidt på Katrine. What? Det var ej, du var jeg ved det godt. Også i virkeligheden, så. No. Kunne I træne? Prøv at dukke dig, og så mens hop, og så samtidig fremad. Okay. Ellers så skyder vi dig. Ah! Vil du gerne det tidligere? Nej. Sådan der pege med pistol. Hvem vil prøve at hoppe først normalt, så, og så dukke dig hurtigt? Samtidig fremad. Det kan jeg jo. Sådan der. Og så det hoved ramt blokler. Ja, det gjorde. Skal vi ikke herop? Jo, vi skal herop. Ja. Ja, hvis det er tram, ja. Hvis der er nogen af jer, der finder en kniv, vil I så ikke sige til eller ingen andet? Det har vi sagt, jo, det vil vi. Tom, jeg har fundet en kniv. Har du? Ja, jeg har det hånden. Fuck. Tør. Skal vi ovenpå, eller nedenunder? Jeg tror, vi skal. Der er ikke noget over. Oh, fuck, man. Vi tager nedenunder.
Skal vi nedunder, I tager? Jeg ved ikke, vi kan nedunder. Jeg tager om. Åh, nej. Jeg kan høre en motorsav. Det kører også. Åh, fuck, ja. Oh, shit. Der er en anden der. Men den er der egentlig. Det er der ikke, Katrine. Hvem? Mig? Hvad? Er du med mig? Der er ikke noget med mig. Jo, jeg er der. Hvem er det? Jeg er sammen med Chris. Jamen. Vi kan bare væk fra hinanden. Er der en pistol her? Må jeg få det? Ja, ja. Tak. Hvad er det for en pistol? Åh, nej. Jeg fandt motorcyklen. Oh, fuck. Motorcyklen. Jeg kalder motorcyklen. Hvad? Tommy, hvor er det? Hammer, jeg tror, vi skal... Nej, vent. Tommy, du har en kniv nu, ikke? Nej. Tommy, kan du så dø? Jeg tror bare, vi skal gå op ad. Jeg tror, vi skal den her vej. Lad på mig, Christian. Jamen. Hvor skal vi ind? Ja, ja, her, der her. Hvor er vi ind? Jamen, kom lige tilbage. Der. Hvor skal vi hen? Den her vej, tror jeg. Hvorfor? Men jeg var jo derude. Har vi været herude? Ja, det var der bus der. Nå, okay. Okay. Det var det heller ikke. Hvad vil vi gå op i forrest? Eller op i... Ja, ja. Vi skal gå op ad trappen. Ja! Hold, der er ikke åben. Okay, skal jeg gøre det? Vindbord, what the fuck? Du skal bare gøre det samtidig. Er du da? Tryk, hvad hedder det nu, kontrolknappen. Fuck, hvordan kommer vi længere op, ikke? Guys, jeg tror ikke, man kan. Jeg tror, vi skal den her vej. Hvor er I der henne? Guys, hvor er I henne? Nej, vi fandt motorservicemanden. Hvor fanden er motorservicemanden? Er han død? Motorcykelmand. Jeg kan ikke høre mere. Jamen, er han død, eller hvad? Ja, det tror jeg. Jamen, hvad er han død af? For meget. Fuck, nu kan vi høre mig igen. Nu kan vi høre mig igen. Ja, han er ikke død. What the fuck? Jeg havde prøve at gå længere ned, Hammer. Vi viser dig fast. Jeg ved ikke, hvor skal vi hen. Hvad? Hvor skal vi hen? Jeg tror, vi skal den her vej. Måske skal vi smide boksen. Bare gå videre, Christian. Jeg prøver. Nej, jeg venter. Nej, det tror jeg ikke helt, man skal. Det vil være to alene i en alene. Ja, det er rigtigt. Men... hvorfor skal jeg være så... Mellemfølgelig? Bare... Jeg tænker, du skal bare trykke på... Oh, fuck, han er her! Jeg dræbte ham, tror jeg. Jeg gør, hvad du siger. Jeg dræbte ham, sådan der. I got it. Jamen. Lol, 100 år senere. Lol, kan vi komme herom? Hvor skal vi spørge? Okay, der er ikke noget herom. Der står sand på den der. Ja. Jeg ramte den bare med et skud, så døde den af motorsav der. Det er nok, fordi vi skyder på den lidt før. Ja, jeg nåede ikke at skyde den, men jeg nåede at se den, så... Jeg nåede at skyde lidt på den. Ikke så meget. Ja. Hvor skal vi her? Pistol. Der er pistol der, hvis nogen har brug for det. Never say never. Skal vi? Jo, vent lidt. Hvor så man ikke her. Sorry. Hey jo. Skal vi være her? 105. Awesome. Lol, guys, der er ét liv tilbage. Nej, du har to liv tilbage. Eller to liv. Åh, fuck. Så må du hellere tage nogle box. Ja. Holy shit. For det hjælper på alt. Ja, ja. Også mig. Fuck, har lukket popcorn inde på min værelse. Popcorn. Nå, jeg har ikke engang lavet popcorn. What the fuck? Og der kommer to store herovre. Guys, nu lægger det igen. Nu lukker dem på kommet ned igen. Kom, put den cyklen. I don't need this right now. Nå, okay. Ja, det er rent nok. Lol. Det lyder som om, man skal bruge den på en eller anden tidspunkt. Ja, det gør, men det gør man bare ikke. Værsgo, jeg har lige droppet den der til. Hvordan vil du det her, mand? Hva? Jeg har lige droppet våben til. Hvad? Nå. Nej, bare tag den. Det er fint, ikke? Nej. What was that shit? Med tak, skat. Så lille da. Så lidt, så let. Lala, jeg er klog så ordentligt. Så lidt let på den job. Og hvor er den der cykel, holy shit. Der ligger bare der. Der er sgu da en kæmpe mand der. Jeg går om bag ved ham. Nej! Hold jo. Så kom han. Jeg er skudt tilbage, den er hemmelig. Jeg er ikke skudt tilbage. Jeg er heller ikke her. Døde du, Katrin? Nå, jeg var sådan. Hallo. Hey jo. Lol, du døde, awesome. Nå, nej. Jeg tror, vi skal derned. Fuck, der er en stor en. Nej, det skal vi ikke. Fancy. Pas på. Oh
Au. Det er meget forsinket af, det der. Se. Var det en væk, du så på hovedet? Vampyr. I kill you in your sleep, bitch. Give me a kiss. Jeg var... Dobbelt laver. Der er fag for lave. Der kommer en mand. Nå, der er faktisk så dobbelt. Hva? Der kommer der ude og prøver sig bag over. Det er ligesom, at jeg er blevet ude. Så ned! Det er min jakke. Au! Der er nogen, der skyder os bagfra. Jeg sidder fast. Nå, nu kan vi tage den. Nej, nu. Jeg sidder fast! Hvad der var, guys? Så sidder jeg. Åh, lige på jer også. Jeg sidder fast. Så der. Den lader lige bryde jer, man. Hey, der er en kronom her. Er nogen, der har brug for det? Jeg har i hvert fald brug for et, men... Jeg er ligeglad. Jeg har ikke noget ammo. Jeg har borg. Der kan så bare tage. Jeg har ikke noget våben. Jeg respawner hele tiden. Jeg kan kus, kus. Der er et våben her. Det er shootgun. Shootgun? Det er shootcons. Oh, shootcons. Det er shoot cunt. Er det ikke her, hvor det er, vi skal løbe med det, fra den der... Der er over, der er en heller her. Det er en M4, tror jeg, det hedder. Så vi bare tage den, så. Okay. En dejlig kylling. Så vi bare tage den. Jamen, jeg har taget den. Okay. Hvem er det, der står her? Nej. Hej, Hamse. Jo, Katze. Hvad? Jo, Katze. Katze. Katastrofe, var jeg. Nå. Kan du være sød? Det er sjovt, Jacob ikke er på. Som om du gør noget. Det vil ikke gøre mig noget. Oh shit. Guys, jeg er hvid. Guys, jeg er hvid. Jeg kan ikke se noget. Godt. Guys, jeg kan ikke se noget. Jeg er hvid. Nå, lad os blive. Guys, jeg kan se noget. Jeg kan ikke se noget. Hvad er det? Ja, jeg var lavet. Jeg kan se noget. Jeg er hvid. Guys. Jeg kunne godt have prøvet noget trucks lige nu. Nej, jeg kan ikke se noget. Nå, seriøst? Jeg kan ikke se noget. Det hele er hvidt for mig lige nu. Ja, hammer du mig ikke fandt så meget. Man kan godt blive fandt. Se, guys, jeg fik en hammer. Nå, guys, kan jeg ikke sige hjælp mig. Så bliver det ikke. Guys, der er pistoler her. Ja, guys, jeg ved ikke, hvor jeg skal hen. Dold, hvad mener du? Prøv at gå ind og ud ham og så. Nå, men jeg kan ikke... Nej, jeg kan ikke lige guide mig, så kan jeg lige dø. Eller sådan noget. Seriøst, er der nogen, der har nogen for? Jo, okay, hvordan skal vi guide dig? Bare sige, gå frem og tilbage. Okay, gå lige frem. Ja, og så... Hvad? Jeg har fundet en pistol. Nice. Hvor skal jeg henad? Fuck. Lol, jeg kan gå ind i jer, ja. Jeg kan se en eller anden her lige foran mig. Jamen, det er en pistol. Nej, der er en lige foran mig. Og Hammo, du har tre liv tilbage, mand. For mig. Jamen, det er derfor, jeg kan ikke lige nogen slå mig hjem. Nej, jeg har selv brug for. Kan jeg ikke lige dø? Guys. Der er ammo. Hvem er det? Kan du se ham? Jeg kan se, hvis jeg rammer ind i en eller anden. Vi skal prøve at se videoen, fuck, hvis jeg er fucked ud der. Lol, fuck. Vil du guys? Hjælp! Ham, du går den forkerte vej. Ikke, hvordan fanden skal vi forklare det? Hvad siger tilbage fra mig, hvis man? Prøv tilbage. Oh, fuck! Og ikke, prøv at gå, til højre. Ja, sådan der. Hammer, bitch. Nej, højre igen. Au, jeg er død, man. Nej, højre. Oh, fuck. Nej. Og så, det er bare, og så prøv at gå lidt fremad, bare lige lille smule. Og så højre igen. Jeg spurgte sådan, et langt bedre hoved, men jeg er død. Og så højre igen. Oh, nej. Fuck, ham der. Guys, kan jeg ikke lige dø? Jo, dø ham der. Ikke lige før mens mig. Åh, fuck. Må jeg hjælpe? Sådan er nu, du er. Nej, lol. Guys, jeg kan ikke. Jeg er døgnet. Det er helt vildt for mig. Lol, kan du prøve at gå ud? Hvor blev han af? Ej, jeg døde hele tiden, man. Og jeg døde også. Hun. Jeg troede lige, du ville sige ham. Nå, awesome. Jeg savner også ham, wow, men jeg savner mest min ham. Det er lækkert slet ikke mere overhovedet. Yay! Awesome. Åh, der var blod her. Det er fordi, jeg har dræbt noget. Det var marken. Hey, help! Help! Der er noget her. Follow me. Der er noget her. Super kæld. Åh, for helvede. Jeg slår igennem dig og rammer mig. What the fuck?
hvad det hedder, guys, hvis... Så meget hvis... Ved, hvis, hvad det hedder, I har en lille pistol og en kniv, så kan I prøve at få dem samtidig. Gør I det? Det mener jeg godt. Hvis I for eksempel trykker på 1 og 2, hvis I har tasten sådan. Ramt 1 og 2. Lån, jeg tror lige, det er Katrine eller Hammond cykel. Lån. Det ligner, du cykler. Lån. Ja. Lån, det skal jeg lige have et billede af. Det skal jeg lige have. Okay. Der, ja, okay. Nej, prøv. Ja, yes. Okay, billede. Lån. Kom og jæææææ! Du er bare sur, Chris. Bare så, jeg er sjældent. I found something! Prøv at se, prøv at gå ind i cyklen. Prøv at gå ind i cyklen. Lån, ja. Nu ligner der en, der er ved at blive kørt ned. I'm dying here. Help! Lån, help! Help over here! Help! Åh, fuck, hvad er det lyd? Vent lidt, Katrine. Hvor er jeg, guys? Hvor er jeg henne? Død. Okay, nej. Hvorfor er der en lille barn? Jeg tror ikke, at give den tilbage. Nej. Nej, vent. I'm gone. Thank you. Hvis der er nogen voks nogen steder, så sig lige til, for jeg kan virkelig godt bruge dem efter. Okay. Og så der. Min numse. Hvad er henne? Der er en hvis nogen har brug for en pistol her, så er det... Jeg har brug for et kys. Hold. Jeg kan ikke. Jeg kan ikke. Fucking German, man. Oh, fuck, man. Spider-Man. Jeg Jeg er 11% stiv, mand. Help! Okay, jeg tør ikke gå videre, for vi skal ligesom der er flere ting. Hvor er jeg henne? Vi er langt nede. Vi er nede under. Vi er langt nede. Fuck. I er langt ude. Nå. Der er pistoler her, der er en pistol. Og nice, der er en pistol. Jeg lige fandt drugs, og så var det bare kuglepinde. Piece of shit. Nå, nice, jeg kender det godt. Kuglepinde. Den ligner det her fra afstand. Kan vi komme hjem her? Nej. Ja, vi skal herned, guys. Tommy, hvad mener du med, fordi jeg har en pistol nu, hvordan kan man få den sammen? Hvis nu du for eksempel har din kniv på nummer 1, og hvis du har din pistol på nummer 2, så kan du trykke på 1 og 2 samtidig, så får du dem også. Nå. Det mener nok, man gør. Prøv lige. Nej. Kan man ikke? Jeg tror, det er fordi, jeg har en anden pistol. Nå, jeg ved det ikke, men det kan man i hvert fald i multiplayer. Eller jeg mener, single player. Unnamed. Hold det ikke tilbage nu. Eller? Guys, jeg vil dø. Surprise. Help! Hvor skal vi hen? Hvor skal vi herop? Oh. Åh. Hvad er det, hvis du det? Hacks. Fuck da. Husk at tænke, at du skal hoppe, ej. Godt så. Nå. Ja. God damn it, hvorfor kan jeg ikke? Hvem er det, som styrer sig? Okay, Hop. Yay, hop med det engelhop. Awesome, vi er inde igen. Awesome også her. Klokken starter lidt 4. Er det what? Fuck, jeg snart ved at dø, man, igen. Nej, nu lægger det igen. Hvor lægger det for mig i tiden? Hvor ligger I tiden? Oh fuck. Mærke, vent lidt, vi skal lige vente på Hammond lidt. Gik bare herover, hvor døde jeg? Nu er jeg på, guys. Hvordan helvede døde jeg, mand? Hvordan døde jeg? Det ved jeg ikke. What the hell? Jeg døde ingenting. Hvad er der nu? Hvad? Vi kan heller ikke komme her den vej, hvad det her? Hvad laver I nu? Jo, vi kan godt gå ned. Det er så irriterende, mand. Vi kan gå ned? What the fuck?
Det er da panøjen, den lyder mig. Hvordan kommer den ud af? Hej, herovre. Klaphat, den der var. Ja, kom lige. Er hammeren tilbage? Ja. Awesome. In one piece. Vent, Hallo. Hallo. Det er faktisk meget nice, hvis man gennemfører det her spil. Hva? Det er faktisk meget nice, hvis man gennemfører det her spil. Let's kill some bitches, please. Hey, beats. Årh! Jeg kan se, om du er død i seng. Ja, det er fordi, jeg ikke har så meget lige. Man må ligesom angribe tingene med oprejst. Jeg kan se den der. Man må kun gå med sin dog. Så vil du også. Så vil du også. Hvorfor skal de altid ramme mig og ikke andre, hva'? Fordi du er deres target, fordi du er fræk. Jeg er Messerschmidt. Yes. Guys, der er pistoler her. Give me one. Thank you. Der er tre pistoler. Nå, der er en tilbage. Skal vi igennem her allerede? Ej, der er lås, står der. Åh, ja. Vi skal tage den anden vej. Den er den, eller? Nej, der er slukket. Der er den i våben. Hvordan kan den se ud? Jeg mener nok, der var en anden vej. La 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 la. Du la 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 la. Kom nu, I ved godt, det er spansk, I gør. Jeg ved godt, det er spansk, I gør. Er der to? Fuck, jeg er så bare mega brave. Hold trapper. Hvorfor? Hvorfor? Modderen er her. Det er bare, hvor han er. What the fuck er han? Hvor er det der? Shit, hvor er det der? Fuck, man. Jeg hedder mig. Jeg er ikke fisk. Run away! Oh, jeg er død. Fuck, jeg døde også lige. Her kommer han. Så, han er død nu. What the fuck, de godt klarede det der. Thank you. Yeah. Okay. Der er noget rockerhår her. En lille Benjamin i håret. Hold. Det er rigtigt nok. Fuck, jeg fik chok. Ah. Det er altid skidt. Hvorfor skal jeg altid stå med mig? Jam it, eller hvad? Is that the door is jammed? What the fuck? Vi skal den her vej. Let's go! Help! Let's go! What? Help! Det er Christian. Hvorfor er I den jenske halvø? That's life. Wow. Har I svindet det? Ja. Nål! Oh fuck. Oh fuck, det er måske en god idé at tage pistolen frem eller noget. Nej, fordi der er mange. Okay, pas på. Vi skal til Japanese. Og det kan ske, at du skal bare skrive en skov. Ja, det gør jeg. Det er godt at gå frem og tilbage, men så kan I ikke ramme. Det er godt, men lige min skrive, så det går. Fuck, det er der, vi skal. Der er seng. Nat tak. Ja. Oh yeah. Det er en hammer, hvis det er. Oh, guys. Oh, fuck. Ja. Du har fået sådan en sniper. Det er awesome. Prøv at se mig. Det var en par lov, frækker. Det er sådan en. Åh, oh, nice, jeg har fået sådan en sniper-tank.
Jo, jeg er faktisk træt. Hvor er der slængte? Nap time. Når vi dræber dem, skulle de sige nap time. Nap time. Altså en base, de har så... Jeg er ikke noget ammo. Der er sådan en hund på vores. Nå, nu fabber der. Åh, jeg ved ikke, hvad jeg har lavet. Hælder. Hvor er det? Vent, der er en pistol der. Ops. Hvis I også ser en pistol, så vil jeg også gerne have. Er det nogen? Nå. Okay, tak. Jeg kunne godt bruge nogle box, så I ved det. Ja, det er for den lyd. Oh, fuck! Oh, fuck mig! Er du sindssyg, mand? Hold fuck. Nice. Så døde du. Sådan. Jeg har bare smart, mand. Fuck, mand. Det var godt. Jeg har ikke noget våben tilbage. Det er sådan en Ole Hellestrup på stregen. Okay, du må godt få min tør ham. Nej. Jeg er ved at dø af alligevel. Jeg har sådan en faktisk bøj. Brug den killing her. Hvem er det lige mig? Ej. Hvad er det for en lille mand? Nå, der er fabberen igen. Kom, det er det her. Inside, kom! Wow, stop lagging it. Nå, hvad fanden er der en gammel ting her nede på tøvn eller noget? Ja, ja. Nå, er du død. Han fabber lyder mig. Det var ligesom med fabber. Ja, det er samme by, når det er fabber. Oh fuck. Jeg har ikke noget skud. Nå, jo, det har jeg ellers. Skud til. Stop. One for helvede. Jeg er den eneste, der har så lidt liv tilbage, de andre døde. Fuck. Jeg kommer så hurtigt, jeg kan. Hammerne, hunde, hunde og ratten. Åh, hey hammer. Jeg synes, vi er dårlige til det her spil. Eller vi der ej. Det er jo sådan. Kun nogle gange, når der kommer mange fjender på én gang. Ja, hvor er vi dårlige. Det er heller ikke helt nemt, vil jeg sige. Ja, kunne godt bruge drugs. Der er også mange drugs, det der. Der er ikke nogen drugs overhovedet i spillet. Ikke mere i hvert fald. Nå, what the fuck? Tommy har taget dem alle sammen. Ja, han har. Ja. You stole fucks, bitch. Det var ikke mig. Jo, det var bare. You stole fucks, my bitch. Hahaha. Nå, hvad står der der? Hvor? Hvor lige er recycled? Recycled your magazine. Skal du se? Nej. Skal du se? Ej. Hvad fanden? Nå, det... Hvad er det? Det er Nitro, der er her. Nitro. Lol, det hedder Nitro. Hedder det ikke Metro? Hvad det hedder? Avisen eller sådan noget? Nej, nej. What the fuck? Jeg kan ikke rigtig huske det. Guys, hvad var det, jeg skød, der drømmer? Lol, vent, prøv lige at høre det her. Without a doubt, one of the most horrifying experiences I've ever encountered. But somehow, we survived it. By working together. We managed to stop Simon. Whoa. By cutting off a chain of events that would have led to a sorrowful destiny. Det kom sgu da ikke kun to gange eller sådan noget. Ja. Hvad fuck, der er Simon. Det er Simon og Judas. Judas? Hedder han Judas? Har vi allerede gennemført det? Det tror jeg. Ej, for en kidding me. LOL, ja. Yeah. Ej, what the fuck, man. Hvad er det, der spasset? LOL, så lukker jeg af. Hej guys. Ah, what the fuck? Altså ikke ud af samtalen, men ud af spillet. No. Hvorfor slutter det bare sådan en bumtus? Jo. Der er indtil du spiller sådan, man. Jeg synes, det er lidt underligt, den er sådan lidt kort. Ja, yeah, yeah, man. Hvor er alle de der steder, der er fyldt mig herfor? I don't know. Hvor er det pige, det der? Nå, det er muslimer. Det er terrorister, var det der. Jeg kan godt lide, at der ikke er noget musik i slutningen for mig. Jo, det er det bare. Det er det.
Ej, det tænker jeg bare, at du skal have 5 minutter træk, hva? Yes, en klokke. Det var cool. Ja, man. Ikke boss. Ej, du, what the fuck? Er det bare slutter nu, man? Så jeg tænker på, er singleplayeren så kortere, eller hvad? Nej, det er den ikke. Nej, det tror jeg. Er den længere? Ja. Jeg tror, den var noget med... Ved PewDiePie, tror jeg, han har lavet Let's Play, så er det noget med 60 afsnit, tror jeg. Er der musik med dig? Du henter skrejl til den pige der. Der er ikke noget med musik hos mig. Det er det mig. Var der noget musik hos dig, Katrine? Åh, oh, shit, skarp lys, man. Åh, oh, fuck, ja. Har du noget? Nu kommer der sådan en skrøje i ting. Hvad er det, der gør dig? Nå, man kan bare høre det. Nu kan man høre sådan noget klok. Det kan man ikke høre mere, help. Ja, jeg vil lige have noget at sige help. Room pill, what the fuck? Room pill. What the fuck? Alle de der beauty gør. Ja. De er fucking bøsser, fordi de ikke kan lave deres spil ordentligt. Nej. Ja, så er det så fucking kort, man. Men vi klarede det da. Ja, men det er fucking lort, det er rigtig kort. Nå, er det hende der, Aina? Hun, det er hende, der skrev hele tiden. Fucking bitch. Ja, bitch. Men jeg kan ikke engang døve lige nu. Hvor er hende? Jo. Lol, Milo. Milo har lavet spillet. Nå, nu så det. Milo. Det står der jo. Der er to, der hedder Milo. Lol. Lol Curry. Tupac, jeg tror lige, der stod det. Det er ham, der har lagt stemme til de der skrige. Jakob også har det. Jeg prøver at se, det står Jakob. Nice. Sakura. Ej, what the fuck, man. Hvorfor er det så kort, det spil her? Lol, Milo. Nej, Jakob er blevet. Spil singleplayeren, så får de større i hvert fald historie. Hvad siger Milo, what the fuck? Jamen, hun er syg. Til Milo Curry. Melania, hvad der fuck? Lol, er han med? Eller hvad? Lol, er han det? Det ved jeg ikke. Jeg kan godt lide, at de har oversat den til svensk. Der står bare quiet her. Jeg kan godt lide, at de har oversat den til svensk og norsk, også, men ikke dansk. Tutak. Jeg kan godt lide, at de har oversat den til norsk og svensk, men ikke dansk. Ja, men det er fordi, de hader os. Jeg kan godt lide, at der står her. PC Gamer 999. Lol, ham kender jeg. Lol, hvem er det? Det er en eller anden et for London, eller en eller anden, der laver Let's Play. Oh, nice. Hvor kan I se det her PC Gamer? Det kan jeg ikke se. Det kommer jeg nok langt fremme. Nå, ja. Men hvordan kan I det, vi siger? Men ja, det ringer. Ham der Cry der. Jeg tror også, han er autist, der spiller. Eller Donate. Thanks for playing. Ja, thanks for nothing, man. Lol, what the hell? Det skulle være et sjovt spil alligevel, var det ikke? Nå, fucking kort, man. Så spil singleplayer, hvis du har med, og så er der også det kostet slut. Jeg synes ikke, det er en ordentlig slutning. Der var ikke så mange bosser, vi kom imod kun. Ja, jeg synes også, det er underligt. Hvor sangen kom kun to gange eller sådan noget. Jeg tror, det bliver svært. Jeg tror, at det her spil, det er ikke så meget multiplayer. Det er også en singleplayer-spil. Tupac. Tupac. Spæren. Hold. Jamen, guys, nu har vi spillet det sammen, det her. Og nu kan jeg lige tage i seng. Og nu kan jeg endelig gå udenfor. Nej, nu starter først singleplayeren. Ja, fuck ja. Lol. Fuck. Okay, hvad skal man så nu, når den nu den siger... Hvad? Bare tryk på escape. Jeg tror, du kan gå ud, ja. Skal man bare gå ud, så? Guys, prøv at tryk på escape. Se til baggrunden. Nå, ja. Som om det... Jamen, mig der kommer ikke credits endnu. Min er ikke færdig endnu. Lol. Min er ikke færdig endnu. Justin. Lol, PewDiePie. Hvis du er PewDiePie? Har jeg også testet det? Ja. Eller har du spillet det? Lol, du har been disconnected from server. Nå, undskyld, det var fordi det var mig, der gik ud. Fuck dig, man. Hello, bitch. I'm sorry.